der får vi min Tilda Tilda med igen på egen film. Du må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og I får gået i gang med det samme med at få like alle mine film ude på YouTube. Med min søde rare som Tilda Tilda. Og så vil jeg blive rigtig glad. Sådan skal det være, gamle dreng. Bum! Godt gjort, vi klarede den jubidubi! Sådan der. Så får vi lige lidt mere med på egen hund. Tak skal du have, min gamle ven. Ja, tusind tak skal du have. Med den du sørgte, det betalte alt, hvad vi skyldte. Du er ikke flere lejere. Det er for meget besvær. Ja. Jeg har lyst til noget ost, trofast. Hvad med dig? Skal vi have en mild samsø? Og glem ikke kiksene. Nej. Når enden er god, er alting godt. Det er min mening. Ja. Ja.